Pääsisävut aktikhoppimit ilisimät usahvimmillu aakissugaavu. Unnumanna immikolluinnak ittumit misikisä kassasi. Kärälinu nääni siullakpäämik pihuutiin omniet tellimät sessäsäppud tullariahlutillu idissi. Nädilisaktullu kurannakunnaaksinniahlusi ilisimät usahvikisä tikpillukit kikkunnut tämänut pääsiuminaktumik. Sakkummiussillakkinnakkosäätissällutik. Idumorlunimi oqassagaani iraanikkut ilisimatusarnummut tungasut pikkunaapasissinnaallutillu uagutsinnut ilisimatusarnikuungitsunut paasiuminaasinnaasarput unnummiri matumani uagut nunatsinni inuit pingaarnerpaavugut taamaattumik ilisimatusartut ilisimasatik tamatsinnut ilisimaneqalersikkusuppaat PHD-ngorniat tallimat piginnaaneqarluartut soqutiginarsaallutik Nateqqussaallutik aliikkusersuullutillu ilisimatusarnerminni paasisatik pillugit saqqummiussillaqqinneqqusaatissapput minutini tallimani piffissaqarput saqqummiussinerminilu atortulersoqqusaanatik paasisavummi ayugaasoq pruusinnimit aningaasiliifigineqartumik 25000 kroninnassaaq pissanganaq isiginnaarluarisi I alle sammen, der er i Gadoir her i aften, og alle seerne i KNR, og alle forskerne og vores dommerpanel, velkommen til jer alle sammen til Bassisavut. Vi lover jer, at I i aften skal opleve forskning og underholdning, som I aldrig har set det før, og det løfte har vi tænkt os at holde. I aften kommer I nemlig til at opleve noget helt, helt særligt. Vores dommerpanel vil afgøre, hvem der skal vinde dysten i aften. Vores dommerpanel vil jeg gerne byde særlig velkommen til, Minik Rosing. Vores verdenskendte geolog, som i dag arbejder ved Københavns Universitet. Gitte Ejler Reimer. Vores allesammens rektor på Elisematusafik, Bo Lidegaard. Bo er født her i Nuuk og kendt og er en kendt forfatter og historiker. Og så har vi Josefine Nygaard. Hun er trådt til som det sidste. Anne-Sophie er fra Elisematusarfik, og hendes viden har en stor betydning for samfundet, og hun sikrer os, at den viden bliver bragt til befolkningen. Hjertelig velkommen til alle. Alle, der skal dyste i aften, har alle sammen en PhD'er. Og hvad er en PhD egentlig? Gitte, du har lavet PhD. Hvad er PhD egentlig for noget? PhD er den højeste achievement, man kan få ud i det, som du så fik. Det er bestemt ikke nemt at nå derud. Og man skal arbejde flere år som meget dedikeret over et bestemt overskrift. Og jeg må sige, at et hvert mål er muligt at opnå. Viljen er den største styrke i det her sammenhæng, og lysten til højelse af faglighed er meget vigtig. Tusind tak, fordi I vil være med. Det bliver helt sikkert en meget svær opgave at finde vinderen. Jeg skal ikke tale for meget. Så og lige om lidt, så skal vi se den første finalist på scenen, og vi skal lige se Nick Duelunds præsentation. Hallo, Nick Duelund i Matrappunga. Nu er min ungdomsløb på Ørtoppunga. Hvad er sidste på 2023, så kommer vi til at lage en rådsand om Nick. Nu er min medrejende slag med det, når går sengen om at i det også kan jeg tage på. Der er man ikke godt umme til noget, når kosten går så tæt som af. Og jeg passer ikke engang slæbt.
Nikkilu nakorsanngoraarluni nuummi napparsimavimmi sulitilluni allamik anguniangaqalissutigisaminik tusangaqarpoq. Sulaqatimanik oqaluttuunneqarpoq suliniummi nutaami kalaallit meeqartaat isiyarsuttuunersut misissuiffigineqassasut nik assut soqutiginnippoq. Alaiyaqqorlu suliniummi peqataalerniarluni suliniummut piuhortiinngorniutigilikkaminut atatillugu nunatsinni illoqarfinni arfinilinni meeqqat isiyarsuttortaqarnersut misissuiffigivaat. Isiyarsuttut paasineqartut amerlapput nikkillu aernartorsiummik erseqqissumik angusaqarfiusumi suliniutiqaqataanini nuannaarutigaa meeqqalli ootohunneruyut ukiutamaasa nunatsinni inunngortarput nikkiptaakku tamaasa kisimilluni misissuiffigisinnaangilaai. Paasisavut 2023 mi aernartorsiummut aaqqiisutissatut siunnersuutiqartoq tusarnaariarniariuk. Velkommen til Nick Duelund. Se. Et simpelt ord med betydning. Prøv at se billedet bag mig. Sådan så min verden ud, da jeg var lille. Jeg troede, verden så sådan ud. Meget sløret. Det er først her i folkeskolen her i Nuuk, at jeg opdagede, at jeg ikke kunne se, hvad der stod på tavlen. Mine forældre havde slet ikke opdaget, at jeg havde dårligt syn. Pædagogerne havde heller ikke opdaget, at jeg havde dårligt syn. Jeg vidste heller ikke selv, før jeg startede skolen. Da jeg fik briller, der kunne jeg pludselig se Sermitsias så skarpt, og jeg var ikke engang klar over, at den var meget smuk. Det var en overraskelse, sådan en rigtig eye-opener, wow. Men i dag er 2 ud af 3 grønlandske skolebørn med dårligt syn, ligesom jeg. Ingen opdager, at de har dårligt syn før folkeskolen. Børnene selv ved det ikke, at de har et dårligt syn. Det kan faktisk være farligt for dem. Vi ved nemlig, at hvis et barn ikke får de briller, der er brug for inden skolealderen, kan barnet få permanent dårligt syn resten af livet. Sådan gik det heldigvis ikke for mig. Sådan håber jeg ikke, at det går for nogle grønlandske børn. Vi har verdens smukkeste natur, og synet er en af de bedste måder at nyde den på. Derfor har jeg sat mig et mål. Alle grønlandske børns syn skal undersøges før folkeskolen. Men vi har et problem. Her i Grønland har vi ingen faste øjenlæger. Der kommer øjenlæger kort tid hvert år i alle byer. Men ventelisten er lang. Så hvis man opdager et barn ser dårligt i første klasse, så er barnet måske i anden klasse, før man gør noget ved det dårlige syn. Men her kan barnets syn allerede have taget permanent skade. Hvordan kan vi så få flere børn undersøgt før skolealderen i fremtiden så? Det er lige præcis det, som jeg prøver at finde en løsning på i min Ph.D. Løsningen, den er faktisk ikke svær. Vi har ingen øjenlæger, men vi har optikere. De er uddannet i at måle syn. De rejser rundt i hele landet hvert år. Hvorfor ikke bruge deres ressourcer? Sammen med optikere har jeg sidste år rejst rundt og undersøgt over 300 børn i Ummanar, Iludisimiut, Nukarotor og Tassida. Vi har besøgt alle børnehaver i disse byer og undersøgt de 4-årige børn. Vi har testet forskellige måder at undersøge syn med det formål, at vi på én undersøgelse laver en præcis vurdering af barnets syn. Eneste problem? 4-årige børn kan være ret svære at undersøge. Nogle er så generede, at de ser ingenting, men stiger bare på os, eller lukker øjnene, eller prøver at gemme sig. Andre børn er slet ikke generede at fortælle om deres bamse, hvad de fik til morgenmad,
hvad deres far laver. For at undersøge et barns syn kræver det, at barnet deltager i undersøgelsen, for eksempel via leg. Man kan for eksempel bruge sådan nogle, ligesom sådan her. Når man tager det på, så kan man ingenting se. Eller bare ved at tage sådan på, så kan man meget hurtigt vurdere barnets syn. Gør man sådan her, så kan man intet se. Men gør man sådan her, så kan man måle synet på en gang. Vi sparer tid, vi måler præcist, og barnet har det sjovt. Selvom min PhD endnu ikke er færdig, så kan vi allerede nu se, at optikerne sagtens kan finde det børn, det har dårligt syn. Dermed kan vi hjælpe det børn, som har brug for det, før det starter i skole. Lad os dog bruge det til en fast del af optikernes arbejde. Vi ved, det kan, og vi ved, at det hjælper, og børnene har brug for det. Hvis jeg kan gøre dit barn sløret verden skarpt, så bliver det meget nemmere at lære noget i skolen. Det gjorde det i hvert fald for mig, og derfor kan jeg i dag stå her og fortælle jer om mit projekt. Tak. Tak, Nick. Hvor er du altså simpelthen cool? Hvordan er det at fremlægge dine info og data? Og det er lidt spændende, men det er sjovt. Lad os lige høre, hvad dommeren har at sige. Men Nick? Som er rappet og skræsser i søver. Ammer du endnu et ammer salslunget, når så jeg skræsser i søver, du har Ilsim yani Sofia kan isma qabbin. Basi suti sat sin qanu. Du kommer jo ind og ligner en, som fuldstændig ejer den her scene, og du åbner med at fortælle din egen historie, og det tuner os ind på dit emne på en rigtig fin måde, synes jeg. Du har det her visuelle touch med Samitjak i baggrunden, som er utydelig, og de her meget flotte briller, du tog på. Og den understreger, eller de her effekter understreger dit pointer og dit budskab rigtig, rigtig fint. Og så får du også flettet humor ind undervejs. Så godt gået. Nick har fremlagt, hvordan han vil arbejde for at sikre børn på bedre syn i fremtiden. Så du skal sætte om bagved nu og bare slappe af. Stort hånd til ham. Og hvis du har nogle spørgsmål til Nicks fremlæggelse, så skal du sende en sms, og så skal du sende nogle spørgsmål til KNR. Så det næste contestant kommer nu, og vedkommende er fra Københavns Universitet. Hej, jeg hedder Laura Rasmussen. Hej, jeg er Laura. Ilitsuq iramili abut qaqqarsuit uumasusillillu imaannaangitsumik ataqatigiyaarnerat alutorsaatigisarsimavai taamaattumik 2011 mi tunumut ilinniarnertuutut suliartorluni nunatsinukaqqaarami takorusuttuaannakkani takuai taamanimiilli aqqaneqmarluriarluni kalaallit nunaanniissimavoq qaammatini arlalinni masarsunni uumasusillit ataqatigiinneqannik misissuiartortarluni Ukiunidi siullerni Schakenberg stationimi avingarusimasumiittumi nunatsinniikkaangami kalaallinik naapitaqanngisaannarpoq 2018 nimi nunattakitaane qeertarsuarmi PhD-ngorniutsiginiakkani suliariliramiuk nunami misissuivigisamini nunaqavissunikkiisami oqaloqateqarsinnaangorpoq oqaloqateqaraangami nunaqavissut ilaatigut kalaallit nunaanni siunissami naasut qanoq ittut Naayumaarnersut qanorlu aputeqartigiyumaarnera apeqqutigisarpaat. Laaqap ilisimatusarnermini paasisaminit apeqqutinut akissutit nalunngilaai. Nunalu ilinniarfigingaarsimasani kiisami tunassuuteqarfigisinnaanngoramiuk nuannaaqaaq. Paasisavut 2023 mi sassaruni tunissuteqarnerungaarumaarpoq.
Rasmussen. Jeg har en god nyhed til dig. Eller måske en god nyhed. Du har sikkert hørt, at planterne på tundraen er under pres fra klimaforandringerne. Og permafrosten indeholder store mængder CO2, som måske kan frigives og gøre jordens klima endnu varmere. Det er også rigtigt nok. Men jeg har fundet ud af, at planterne faktisk også optager mere CO2, når det bliver varmere. Og det gør de på grund af et lille næringsstof kaldet kvælstof. Kvælstof, det har vi alle sammen brug for, både mennesker og planterne på tundraen. Jeg har taget lidt kvælstof med i dag. Vi mennesker, vi får kvælstof fra den mad, vi spiser. Mens planterne, de spiser det fra jorden. Og det er faktisk med planterne lidt ligesom med mennesker, at uden mad og drikke, så dur planten ikke. Og planterne, de vokser sig derfor kun så store, som de har kvælstof nok til at gøre. Problemet er bare, at ude på tundraen, så er der så lidt kvælstof i jorden, at planterne kan ikke blive så store, som de måske ellers gerne vil være. Så det er derfor, at pilen og birketræet ikke bliver større end måske. Sådan. Men med klimaforandringerne, så bliver det varmere. Og når det bliver varmere, så går frigivelsen af kvælstof i jorden hurtigere. Så bliver der mere kvælstof til alle. Jeg har forsket i, om planterne de faktisk kan få fat i det ekstra kvælstof, der bliver tilgængeligt, når det bliver varmere. Og det gjorde jeg ved at tage op til Discoøen. Og der lavede jeg et eksperiment. Og i det eksperiment, så tog jeg noget kvælstof, som så lidt anderledes ud end det normale kvælstof. Og puttede ned i jorden til det normale kvælstof. Så vendte jeg noget tid. Og når jeg så kom tilbage, så kunne jeg finde det lidt anderledes kvælstof igen. Og på den måde, så kunne jeg se, hvem det var, der havde spist det. Den viden, den brugte jeg til at bygge en model i computeren, som lignede mit tundraøkosystem. Og i den model, så skruede jeg op for temperaturen, for at se, om det var planterne, der ville spise det ekstra kvælstof, som blev tilgængeligt, når det blev varmere. Og det viser sig, at det kommer an på, om den opvarmning, den falder mest om vinteren eller om sommeren. For planterne, de viser sig at være lidt ligesom B-mennesker, at de har lidt svært ved at vågne op om morgenen. Så stiger temperaturen mest om vinteren, så er planterne ikke vågnet op af deres vintersøvn endnu. Og de er slet ikke klar til at tage det her ekstra kvælstof op. I stedet så bliver kvælstoffet optaget direkte i jorden, eller det løber med smeltevandet ned ad bakken. Men stiger temperaturen derimod mest om sommeren, så er planterne vågnet op til død. Og de tager det ekstra kvælstof op, og de bruger det til at vokse sig større. Og når de vokser sig større, så optager de mere CO2 fra atmosfæren. Faktisk så optog mine tundraplanter så meget mere CO2, at mit økosystem som sådan optog mere CO2, end det frigav. Så ifølge mine resultater kan opvarmning altså, hvis den kommer primært om sommeren, faktisk få tundraplanterne til at modarbejde klimaforandringerne. Og det er en enkelt positiv nyhed ude fra tundraen. Tak. Laura Helene Rasmussen. Tusind tak, Laura. Selv tak. Jeg har aldrig hørt om kvælstof på den måde før. Nej. Jeg tror faktisk aldrig, jeg har hørt om kvælstof. Den smager bedre end det rigtige kvælstof, tror jeg. Nej. Hvad har du været spændt på at stå her på scenen? Jeg har været spændt på at stå her, helt sikkert. Det var en god oplevelse. Mm. Nå, det var godt. Lad os høre, hvad dommerne har at sige. Gitte, I lige siger, at du sagde, at udlønner, når du er så bare siger min asin laser. Det kan nogle gange være lidt svært at forklare, hvad en PhD-opgave er, men det kan Laura. Så kom jo sammen, der bare siger jo til sig, når du nænder dig jo søge sin nænger, du har dog, når du er jo min nænger dig jo søge, du har dog, når du nænger dig jo sammen, så kom jo bare.
Hvad med dig, Bo? Hvad synes du, Laura gjorde det godt? Bestemt. Og det er lige præcis det her med at få forklaret noget indviklet, men også at gøre det på en måde, så vi kan mærke, at du selv er med, og hvor meget du selv brænder for det, og hvordan du selv er kommet igennem forskellige stadier i din forskning, hvor du først har fået så nogle indsigter, og så bygget andre ting ovenpå. Og det er jo lige præcis det, der formidler forskning. Så det er rigtig godt gået. Tak. Tusind tak, Laura. Gud, jeg tager en velfortjent pause. Laura Helene Rasmussen. Til den tredje deltager. Det er, hun har taget Ph.D. i Danmark i Aalborg. Hej, jeg hedder Anna Karina Stenholdt, og jeg er forsker. Jeg er uddannet ved Elisabeth Sofik og Aalborg Universitet. Velkommen til Naja Karina Stenholdt. En familien. Ja, vigtigere end alt andet. Det er faktisk virkeligheden for mange af de 70 grønlændere, jeg har interviewet i mit PhD-projekt. Og jeg har glædet mig rigtig meget til at fortælle jer om det her ret fantastiske fund. I løbet af min tid på Elisabeth Sofik stødte jeg på mange af de her statistikker, som vi alle kender alt for godt. Overgreb, alkoholmisbrug, arbejdsløshed, selvmord er en del af livet for alt for mange af os. Samtidig svarer mere end 90% af befolkningen, at de er tilfredse eller meget tilfredse med deres liv. Vent lige lidt. Hvordan kan de fleste være tilfredse med deres liv, når så mange har det svært? Det gjorde mig nysgerrig. Og derfor startede jeg projektet i 2017, for jeg ville finde ud af, hvad giver et godt liv i Grønland. Jeg besøgte 13 byer og bygder i Syd, Øst, Nord og Vestgrønland. Og jeg talte med grønlændere mellem 18 og 65 år fra alle samfundslag. Jeg stillede spørgsmål som for eksempel på en skala fra 0 til 10. Hvor vigtig er familien for, om du føler, du har et godt liv? Men jeg stillede også mere åbne spørgsmål som for eksempel, hvad er livskvalitet for dig? Hvad gør dig trist? Og hvad gør dig glad? I alt 24 spørgsmål stillede jeg. Hvad fandt jeg så ud af? Jo, min forskning viste to helt centrale værdier. Familien og nære sociale relationer er meget vigtige for, at man føler, at man har et godt liv. Det var ikke så overraskende, for det har forskning vist os i mange år. For det andet er kontakt med naturen også meget vigtig for, at man føler, at man har et godt liv. Det ved vi også godt, men faktisk for mange af dem, jeg talte med, var naturen vigtigere end familien? Den tager jeg lige en gang til. Naturen var vigtigere end familien. Det var en overraskelse.
Hvordan kan det være, spurgte jeg. Og de havde rigtig mange gode svar. Naturen giver mig energi. I naturen får jeg nye idéer. Hvis jeg er trist, så bliver jeg glad, når jeg har været i naturen. Hvis vi ikke havde naturen, ville vi jo slet ikke have noget. Eller som denne unge mand fra Sydgrønland sagde, så fint. Naturen betyder rigtig meget for mig, for at være i stand til at fungere. Hvis jeg ikke er i naturen i en længere periode, så får jeg det mentalt dårligt. Det er som om, at det er nemmere for mig at finde mit formål i livet, hvis jeg er ude i naturen. Der kan jeg tænke over, hvordan jeg kommer til at gøre tingene i fremtiden og lægge planer. Prøv at tænke, hvad vi kan bruge den oplysning til. Hvis naturen har kræfterne til at gøre en trist person glad og energisk, til at give brændstof til idéer og planer, hvorfor bruger vi så ikke naturen mere til de problemer, vi har svært ved at løse i dag? Tænk på alle vores unge mennesker, som har det svært i dag. Tænk på alle de ældre, der har lav livskvalitet. Tænk på folk med depression og angst og andre lidelser, hvor moderne medicin har svært ved at slå til. Så til dig, der har det svært, uanset hvorfor, gør naturen også dit liv bedre. Kan du bruge den mere, end du gør i dag? Hvis du tænker ja, så gør det. Gå ud, brug tid i naturen, gå en tur i fjellet, tag med ud at sejle, hvis og når du kan. Til dig, der har en ekstra plads i båden. Tænk over, om du har et familiemedlem eller en ven, som har det svært. Tag dem med, og du har muligheden for at give dem et bedre liv. Det bedste af det hele er, det behøver faktisk ikke at være svært. I Skotland har de i mange år haft et sundhedsprogram, hvor de udskriver tid i naturen på recept, fordi det virker. Tænk, hvor nemt det ville være at indtænke det her, for eksempel på social- og sundhedsområdet. Det er vitterligt lige ude foran vores vinduer, og det er der altid. Til sidst vil jeg bare lige sige til alle jer, der arbejder med andre mennesker. Vi skal gøre naturen til en grundsten i vores arbejde med trivsel, sundhed og uddannelse. Hvis vi gør det, så har det potentiale til at vende et helt samfund. Rihanna. Naja, Karina Stenholm, kom herover. Virkelig spændende oplæg. Hvordan har du det? Jeg tror, man kan se det på. Nej, det kan man ikke overhovedet. Lad os høre, hvad dommerne har at sige til dig. Minik Rusing, synes du, når jeg lavede god forskning? Jeg synes, hun lavede en meget smuk fremlæggelse, og synes jeg også, at det var interessant, fordi at vi fik de forskellige stadier i forskningsprocessen med, hvad var inspirationen, hvad var metoden, hvad har jeg fundet ud af, og så til sidst, hvad kan vi bruge, hvad skal vi ligesom anbefale ud fra det, jeg har fundet ud af. Så den rummede sådan hele spektret af en forskningsproces, det synes jeg var meget flot. Åh, det var tak. Meget flot. Hvem er dig, Bo? Formoden er at gøre sin viden og sine resultater lidt forståelige. Bestemt. Og især så mærker man jo også din passion, din egen indignation og passion hele vejen igennem. Du stiller nogle fundamentale spørgsmål og prøver at få de svar frem, som faktisk betyder noget og kan bruges til noget. Og det er jo lige præcis det, forskningen skal kunne. Så tillykke med det. Tak. Naja Karina, Naja Karina Stenholm. Stort hånd til Naja Karina Stenholm. Hvis du lige har tændt for tv, og lige tændt for tv nu, og ikke rigtig ved, hvad sker, så skal vi lige fortælle jer, at vi har en konkurrence i gang med Basis Avut. Det er PhD'er, som fremlægger deres forskningsresultater og vil det dyste om, hvem der laver den bedste præsentation. Og det er organiseret af ArcticCop i samarbejde med EDC Matusafik, og tre har allerede fremlagt deres forskningsresultater. Og nu er det tid til, at den fjerde finalist skal fremlægge sine resultater, og hun har, og vedkommende har lavet en har i samarbejde med Tourism Greenland, og hun hedder Elisabeth Cooper,
Vi skal lige se hende først her. Hi everyone, my name is Liz. I'm from the UK and I'm a finalist in Passes of Wood 2023. Hej, hun er Liz. Liz, chaufføren min, du er et nu er nede du min berørt rapport. Man er det Copenhagen Business School i min, vi har din og nødt til rapport. Liz, 2017 i min, nu er din nede rapport. Det er misart du min, i turnis artiklen i. Nu er i så ret og resort endnu mig, at der er sin ord mit lunet. Angel så vil jeg ringe et tog i mig så bare. Jeg slår nok nu er til nødt i mig godt, at der er så til ret ud, hvis ikke der bor. Nu er til nede til lunet, hvis et Greenland i mig praktikker bor. Nu nok på dem at angel så vil jeg, der går nok i at med sin isat blive lunet af at sort der lunet. Men du er nye gange, så er det godt. Der går nok i at der er til nødt i det altid, der går nok i at et af går i sart, du har nogen inden ret. Der går nok i at af at tænge i sin et kultur i mig, endnu er ret til en ikke, at ingen så kan nogen mislo. Jeg kommer at finde en rundt i sagen, at kan nok gøre mig sådan ret sin nabat. Lige sip der mande, vi har det en gang nødt til min i, hvis I så bare. Bare sidst af 2023 med du, er jo en nødt til at gøre nogen med det, som vi selv lukker. Tigilluaqqusiuk Elizabeth Cooper. Cruise ships. They're big. They're ugly. They pollute like crazy. Their passengers move in big, grumpy groups, don't spend money, and don't get to know our country. Right? Well, it's a bit exaggerated, but many of these common concerns are totally justified. However, cruise tourism accounts for 50% of Greenland's tourism arrivals, and it's not going away. So, how can we make it better? Well, there are some technological solutions, like hybrid ships and environmentally friendly fuels, and these are things that we are starting to see, also in Greenland. But I'm a social scientist. I'm interested in people and how they behave. So I'm going to tell you how we can make cruise tourism better by changing the behavior of cruise tourists. I think everybody here understands how special Greenland is. I've been working with tourism in Greenland for nearly 6 years now, and I still get blown away by the extreme beauty of the landscapes and the humility of the people. But this fascinating place is also extremely fragile. And in the next few years, tourism numbers will increase. So finding ways to improve the impact of tourists has never been more important. So how do you change someone's behavior? One way is through using something called a nudge. An example of a nudge is placing fruit in a cafe at eye level. This results in more people choosing a healthy snack. So when we nudge people, we're making changes to the environment to make the better choice the easiest choice. So last summer, I ran two experiments to test two nudges on real cruise tourists in Greenland. And they both worked. Yay! In experiment number one, I asked tourists to sign a pledge in which they committed to keeping to the marked trails when hiking around Illulissat Icefjord. This resulted in tourists keeping closer to the marked trails. How do I know this? Because I tracked their movements with GPS trackers. In experiment number two, I provided tourists with information about why it's sustainable to buy products at local shops. This resulted in tourists spending more money at local shops. How do I know this?
because I tracked their spending with the help of the staff at Great Greenland and Kavut. So what is this research going to do for Greenland? Well, as you know, my research has initially targeted cruise tourists, but these nudges can actually be adapted for use on all kinds of tourists. This is important because we are soon going to see an increase in the number of tourists coming by plane, and we need to make sure that they're good for Greenland's economy, culture, and nature. Doing this research in Greenland means that the nudges can be designed to encourage the sustainable behaviors that are most important for Greenland, like making sure that tourists spend money on things that they might not know are sustainably produced here, like seal skin. Most of Greenland's tourism operators are really small. They're run by just one or two people. These small business owners, they don't have the time or the money to introduce complicated sustainability solutions. Nudges are cheap and easy to implement, so they're perfect for Greenland's tourism operators. So eventually, I hope this research will pave the way towards cheap and simple nudges being implemented across the whole tourism in the whole tourism industry in Greenland. This really has the potential to transform the industry on a large scale and in a way that puts Greenlandic priorities first. Goyen. Elisabeth Cooper. Thank you, Elisabeth. Thank you. How fascinating to learn about your research in sustainable cruise ship tourism. Was it fun presenting your research in front of a live audience? Yeah, it was. You're a very friendly crowd. Let's hear the feedback from the judges. Anna Sophia, what did you think about Liz's presentation? Well, thank you. You have this incredible calmness about you when you're on stage. You use your body language really well. And you speak so that everyone can follow your story. So very, very nice. You bring forth your message and you also, tell how your knowledge from your science can benefit our society. So congratulations on that. Thank you. Gitte, did Liz succeed in making her knowledge understandable to a broad audience? Ja, det gjorde det rigtig fint, og tak fordi du forsker i turismen og forbereder os på, at vores store nye lufthavne, de åbner. Du forklarer dit fagområde så meget, så tydeligt, så alle, der ikke er socialantropologer, kan forstå, hvad det er, det går ud på. Og det er super, at du har brugt teknologien til at se på, hvordan man kan arbejde videre med turismen. For det får vi brug for i fremtiden. Så tusind tak, fordi du tager det her emne op. Selv tak. Thank you so much for your presentation, Elisabeth. Now go take a well-deserved break. Thank you. Nu skal vi høre den sidste finalist i forbindelse med vores Basis Award 2023. Vi skal se Ullungur Markussen. Hun lavede sin Ph.D. i Idismatusafik, og vi skal lige se Ullungur først. Hej, jeg er Ullungur Markussen, jeg er katerapunger, og min navn er Ullungur, men jeg er Idismatusafik, min Ph.D. i Ullungur. Ayuna urungwaq iritsoqitarpoqnu nasiaataanerpissaanermillu atuineq suqutigisaqalugit irisimatusarnermini sulinerminilu inuit oqalattuaqisaanerup ingerlanerani ilaginnagaasimasut tusaaneqarnissaanik periarfiissiisarnissarpingaartittuaannarsimavaa pihotingorniutissaminik toqqangassarsiortilluni tasiilami tunumiittuni inunnik taama misigisaqartartunik siumuviwoq aallaqqaammut illuqarfiuppiniartortaasa eornartorsiutigisartangaannik misissuiniaqaluarpoq tasiilamiitillunilit tamaanimiut ilungersunarnerusunik eornartorsiuteqarnera uparuarpaat tasiilarmiup ulunnguup naapitaasa siunissamut neriuutitik ullumikkut artorsiaatitik oqaluttuaraat ulunnguup tasiilarmiut tusaaneqarnissaanut piriarfissaqartikkusuppaai pihotingorniuta tamutumunga tungavoq
Basisavut 2023 med du. Takku, du sagde en rigtig god arbejde. Velkommen til Udunguak Markussen, den sidste finalist. Hvordan skaber vi udvikling? Hvordan skaber vi bedre økonomi og bedre liv for mennesker? Ikke bare i Vestgrønland, men også i nord, syd og øst. Det spørgsmål vil jeg gerne forsøge at besvare i løbet af de næste 5 minutter. En del af svaret handler om forskellighed. Ligesom vi mennesker er forskellige, gælder det samme for de boende her alle steder i Grønland. Hver sted har sine styrker og svagheder, ligesom de har forskellige muligheder for vækst og udvikling. En ting står tydeligt klart frem i en forskning, der siger dig, vil man skabe udvikling, skal befolkningen være med. Det skal føre udviklingen og føle et ejerskab herfor. Udover inddragelsen af lokalborgere, er det vigtigt at have fokus på de historiske, sproglige og kulturelle aspekter i lokalsamfundet i udviklingsarbejdet. Blokeringer for lokal udvikling har tit udspring i det politiske og samfundsmæssige forhold. Mit forskningsområde, Dasidang, er en af de mest udsatte steder i landet på grund af den måde, vores land politisk og samfundsmæssigt er blevet organiseret på. Hvad er årsagen herfor? Lad os gå tilbage til 70'erne for at finde svaret. Efter kolonitiden og efter en periode med kraftig assimilering ind til den danske levevis og kultur, vil man med indførelsen af hjemmestyreloven fra 1979 genrejse en stærk grønlandsk befolkning. Under loven om Grønlands hjemmestyre vil man samle den grønlandske befolkning som et etnisk homogent folk med en fælles kultur, historie og et sprog. Med andre ord, kulturidentiteten og sproget hos majoriteten af den grønlandske befolkning blev gjort til et omdrejningsudgangspunkt for det grønlandske nationsopbygningsprojekt. Resultatet, det regionale område med en kultur, historie og et sprog, der afviger fra ideen om en fælles nationalidentitet blev tvunget til at tilpasse sig, og ofte blev deres sprog tilsidesat som blotte dialekter af vestgrønlandsk. Ifølge det forenede nationers deklaration har enhver ret til undervisning på deres eget sprog. Ligesom det også bliver sagt, at det går bedre for børn i folkeskolen at studere på videregående uddannelse, hvis deres eget sprog og kultur er inkluderet i undervisningen. Borgere i Østgrønland har til dags dato ikke haft lovgivningsmæssig ret til at få undervisning på deres eget sprog. Så det er ikke en stor overraskelse, at Dasidak er et af de steder i landet med det laveste uddannelsesniveau. Ligesom den årvise politiske nedprioritering af Østkysten og manglende initiativer til at skabe beskæftigelsesmuligheder har resulteret i en høj arbejdsløshed i Dasidak. Hvad kan vi gøre for at bedre tilværelsen for de mange arbejdsløse i Dasidak? Svaret ligger hos de lokale borgere. Jeg har spurgt borgere i Dasidak, hvad der bør gøres for at bekæmpe arbejdsløsheden. Og deres tydelige var, borgernes færdigheder og kompetencer skal udvikles, fiskeriet må udvikles og tilpasses lokalområdet, og at der skal sikres, at lokalbefolkningen får mere gavn af lokalturisme end hidtil. Dasidak-området er kendt for at være en turistmagnet for udenlandske turister, men fordi vi i Grønland har altid forbundet lokal udvikling med udvikling af fiskeriet, har vi ikke fokuseret nok på Dasidaks udviklingspotentiale inden for turisme. Som et resultat ender det meste af de økonomiske indtægter fra turismen i Østgrønland i udefra kommendes lommer. Hvorfor er min forskning vigtig? Den er vigtig, fordi den viser, at vi ikke kan leve under det samme strukturelle vilkår og rammer i hele landet. For idealet af lighed skaber ulighed. Regionernes forskellighed er ikke problemet, men løsning. Vores regionale forskelligheder giver mulighed for diversificering af vores nationale erhvervsstruktur og økonomi, som i sidste ende vil skabe grundlag for national udvikling og vækst. Det leder mig tilbage til mit spørgsmål i starten. Hvordan skaber vi udvikling ved at udnytte de regionale forskelligheder positivt?
Tak til Udunga Markusen. Hvor er det fantastisk fremlæggelse, Udunga. Og det er en flot trøje, du har på. Ja, i lige måde. Hvordan har du det? Jeg er rigtig, rigtig glad. Jeg har været meget spændt, men da jeg så folk her, det gav mig ro, og det var dejligt. Det var dejligt at lave en fremlæggelse over for jer. Stor hånd til hende. Lad os lige høre, hvad dommerne har at sige. Det synes jeg, hun gjorde. Altså dels er det jo, som vi har før haft svære emner, men det er et svært emne at tale om også, og det synes jeg var rigtig flot at tage fat på det. Jeg synes, at hun ikke bare formidlede sit forskningsemne, men hun formidlede også noget om, hvad der er kernen i det med at forske, og det var sådan set at vise, at det, at man er passioneret og engageret osv., det ikke er nogen konflikt mellem at være objektiv og forskningsagtig, så man behøver ikke være kedelig og distanceret for at forske. Man kan også godt putte sin passion ind i det. Det var meget tydeligt her. Tak. Hvad med dig, Anne-Sophie? Var der noget særligt, du hæftede dig ved Ulungwaks præsentation? Jamen, jeg er ret enig med det, du siger, Minik. Og jeg synes også, Ulungwak, du har en dejlig ro over dig, når du står der på scenen. Og du når ud over scenekanten med dit budskab til os, der sidder her i salen, og sikkert også til alle seerne, der sidder hjemme i stuen. Og så synes jeg bare, at din passion skinner rigtig meget igennem os, som Minik sagde. Så stort tillykke til dig. Tak. Udunga, hvor er nervøs, hva? Tusind tak til Udunga. Og vi har nu hørt alle de fem finalister og deres præsentation. Og dommerne skal nu ind og se en vinder. Og nu skal vi se, om de kan være enige. Og når det kommer tilbage, så vender vi vinderen. De fem finalister, vi har set, lad os lige se dem endnu en gang. Godt sted. Ja. Jeg arbejder på vores næste arbejde. Det skal være der, fordi det er så, det er så skønt. Da jeg startede som bachelorstuderende, så vidste jeg slet ikke, hvad jeg lavede. Jeg vidste ikke engang, hvor jeg skulle hen. Men jeg kan huske, at jeg sagde til en, der var færdig med en PhD, at det var min drøm engang at gøre det, men at det var helt umuligt for mig. Så jeg vil bare sige til dig, at hvis du nogle gange tænker det samme, at det er helt umuligt for dig, og det kan jeg ikke og sådan noget, så har jeg også selv stået der. Men det var ikke umuligt for mig. Det er faktisk helt muligt at gøre det. Og det vil jeg bare råde dig til at stole på, at det kan man godt. If I could give one piece of advice to people thinking about doing a PhD or embarking upon doing a PhD, I would say, don't take it too seriously. Nothing is going to go as you think it's going to go. Nothing is going to go to plan. But it's part of the process, it's part of the journey, it's a learning experience. And if you're able to be flexible and have fun with it, you're going to get a lot out of it. Peodulianis atarsatiyukku atqamaanissavat sammisassa illi nuannarisarissakku nuannarisat sammillu pissangaarneroor taa ukiyupingas sukkanerusum ingillassa. Hvis du sidder og tænker på, om du skal lave en PhD, så kan jeg fortælle dig, at det er rigtig sjovt. Du kan få lov til at lave mange af de ting, du gerne vil, og selv bestemme over det. Men det betyder også, at du skal være klar på at arbejde meget selvstændigt.
Så hvis du er med på den, så sagde en klog mand engang, da jeg blev færdig med min PhD, at nu var der ikke længere noget, vi kunne lære på universitetet, som vi ikke kunne lære os selv. Og det er det, du får ud af at lave en PhD. PhD-lærerne sådan er græsat rarøj. Når græsat til mange hos inden er nægge. Uden at man også lukker dig meget, ikke unge mig. Men det gør aldrig ret en idé, men græfasist, som ikke er din nære, den er sin så ringer i arme. Kisen PhD-lærerne er slet til gerne, så når dem nu er nødt til især. I det som at du sagde, så når Arslan ikke er slet vildt der, så går ikke er slet over nisser, hvis der siger ham nødt til øjsø. Der er meget dem ikke. I det som at du sagde, så går ikke. I som er råd med, i det som at du sagde, kom den ud. Så der så er nødt op og gør til næste, synes. Igen, og I kan bare tage det helt roligt. I skal ikke fremlægge noget mere. men vi har fået en del spørgsmål i løbet af udsendelsen fra seerne, og sikkert også nogle herinde i salen, som jeg tænker, at I lige skal have nogle svar på, hvis I er med på den. Jeg kan jo først lige starte med at spørge, har I haft mange nerver på, sådan op til alt det her? Ja. Kan I få noget lyd? Er det lyd nu? Nej. Du kan bare svare. ja, vi har haft nerve på, men vi har været gode til, synes jeg, at arbejde sammen. Og sammen med klub, som har arbejdet med sådan, om ligesom at gøre det til en god oplevelse, og det er bare for sjov. Hvad er det, I har lavet så for klub? Vi har haft en workshop hele weekenden, hvor vi har lavet nogle øvelser, hvor vi har lært at bruge vores stemme, lært at bruge kroppen på scenen, og bare har fået kørt vores præsentationer mange gange, og lært hinanden lidt at kende os. I har virkelig også gjort det godt. Hvad har I lært af at være med i Bajsisamud? Det kan være, vi kan fortsætte lidt. Hvad siger du, Naja Karina? Ja, jeg har lært. Jeg har virkelig lært meget. Altså meget af det, vi har lært, er noget, vi kan bruge fremadrettet i vores arbejde. Hvordan får du din budskab helt klart ud? Altså det er jo altid det spørgsmål, man stiller sig selv som forsker. Specielt fordi det er nogle svære ting nogle gange at formidle. Så ja, det tror jeg, det er det. Det kan være, vi kan kaste den lidt videre. Hvem er dig? Hvad har du lært af at være med i Basis & Woodless? The first day we had workshop with Kluk, almost the first thing we did was do our presentations to each other, and we were all kind of not expecting that, so we were really like, "Whoa, now like we have to perform to each other." But I was like, "Wow, the standard is so high." There is so much amazing research being done in Greenland and so many really talented researchers. So yeah, just like there's so much potential here. It's inspiring. Fantastisk. I slim hvor du må. Ja, det er under min også måske over Det har naturligvis været udfordrende for mig. Det har været udfordrende også, fordi det er så et stort område, man skal forske i. Og skulle præsentere et forskningsresultat på bare 5 minutter over for en skare af mennesker, det synes jeg har været meget udfordrende. Men det har også været meget givende og lærerigt. Jeg synes også, at det har været rigtig godt, at vi alle sammen har haft lidt tid med at lære hinanden lidt at kende. Og også den der workshop, vi har haft, jeg synes, det har været meget givet. Og det kan jeg helt bestemt bruge. Forskel på, i hvor høj grad naturen spiller en rolle, alt afhængig af, hvor personerne kom fra. Altså, der var ikke meget forskel. Der var ikke meget forskel. Der var en lille smule forskel.
Og man, altså nu var det jo en undersøgelse, jeg lavede, hvor det var jo ikke sådan repræsentativt for Grønland, så det, man kan ikke sige generelt, at det er sådan, er det for Grønland. Det er, så det er sådan for de 70 mennesker, jeg har interviewet. Men der var helt klart nogle små variationer i byerne og bygderne. Der var nogen, som syntes, at naturen var bare nul, men det var meget få, vil jeg sige. Jeg tror, man kan tælle dem på under en hånd. En finger. Ja, eller to, jeg tror, det var deromkring. Så der var meget små variationer, men generelt, når jeg spurgte noget om naturen, jeg havde faktisk kun et spørgsmål om naturen, så var de alle sammen, det er bare helt deroppe. Det er da dejligt. Ja. Ja. Liz, kiggede du også på non-nudged turister, sådan at du kunne sammenligne deres adfærd med almindelige turister? Yeah, so I had a control group and an experimental group. The control group is people who didn't receive the nudge. So in the experiment with the pledge and the GPS tracking, I also tracked tourists who didn't sign the pledge and then made a comparison. Yeah. Nick, et spørgsmål til dig. Medra i Sigiarsuddok. Hvor ofte skal barnet så undersøges? Det vigtigste er, at barnet skal være undersøgt, før barnet starter i folkeskolen. Det er sådan cirka, når det er 5-6 år. Hvis man skal undersøge dem, når det er mindre, så kan det faktisk være lidt sværere. Så den bedste alder for at undersøge barnets syn er lige inden det starter i skolen. Og på den måde kan vi også yde den bedst mulige støtte til barnet inden skolestart. Senere kan være alt for svært, og skaden kan være sket. Udungwa, din deltagelse i Basisavut, hvad kan du bruge det til? Det er sådan ligesom, jeg har lagt mærke til, at min PhD-opgave har skabt debat i samfundet, så jeg håber helt bestemt, at min fremlæggelse i dag kan være med til at skabe endnu en dybere debat omkring vores kulturelle forskelle, også i Grønland alene. Laura Islind, PhD-journalist. I den grønlandske tundra. Hvordan fandt du at du ville det? Det var jo nok en lang proces. Jeg blev interesseret i at arbejde med at forstå økosystemerne i Grønland, efter jeg begyndte at arbejde på den forskningsstation, der ligger oppe i Nordøstgrønland. Og bare begyndte at komme der hver sommer, og synes det var helt fantastiske landskaber. Så begynder man at undre sig, ligesom, hvad foregår der så? Hvorfor er det, der er den her plante herover og den her plante herover, og hvorfor er der sådan nogle sjove buler der? Og så begynder jeg ligesom at gerne vil prøve at forstå det landskab. Så, og så viser det sig, at en af de ting, der faktisk betyder noget om, hvorfor vokser den plante her, det er, hvor er der kvælstof tilgængeligt. Men vi ved ikke særlig meget om kvælstof i tundraen, og hvordan det bevæger sig, og hvorfor er det, hvor det er. Så det var nok derfor, jeg endte der, tror jeg. Spændende. Nikki, med grøn i de simmer, du sammen ind, der er nok til grøn i de sammen. Qoinortum amerlinerpaat taat nuannarisarpaan aam iluoqutaasaram meqqeerit pulaaqqaartarikkita takusarpaan kinaanersun takusarpaan som regel besøger børnehaverne, så jeg på den måde også har mulighed for at lære dem lidt at kende, inden jeg går i gang med det. Når jeg kommer ind, altså det skal jo også være sådan, at børnene ikke skal møde ens øjenlæge ned i sygehuset altid. Det er vigtigt, men også møder op i børnehaven. Jeg håber bare, at børnene, når det er 3, 4, 5 år, hvis ikke de bliver undersøgt for dårligt syn, sørg for, at jeres børn bliver undersøgt. Stort bifald til alle deltagerne. Nu tror jeg ikke, at det var længe, før dommerne er klar med deres afgørelse. Men inden vi når dertil, så skal vi lige se en videohilsen fra Naalakkersuisoq Peter Olsen, der også er ansvarlig for forskning. I skal dog ikke gå for langt væk, fordi om få minutter er vi klar med at afsløre, hvem af jer, der har vundet Basisavut 2023. Vi sænker nok.
Lad os lige se Peter Olsen. Hallo, gut. Ligesom man sagt, det måske. Men jeg fisk, som man lige til at lue, hvor jeg lager sin nærme, hvor jeg lager sår. Det er en allergisøsning, penger til at lage, det er lager, ligesom et sånt. Da man nok bærer så om, hvis du siger bærer så, ligesom et sånt, hvis du, bærer jeg også sær, kan du må så komme mig sig på put. Men så kom jeg også sig, at så sår, hvis jeg nok til at lue, så kunne jeg nok put. Kunne jeg ikke lage lue, så min nok kommer til at sætte, I magtet hos Islu, I nu er kajen i tamamik, du kan jo jo magtet. I nu er kajen i nødvendig kisse ud, da man bliver af til at nok kisse på. I slukker fedt, I nødvendig nødvendig du kan sæt. Det kan jeg gøre noget, du kan sæt. Blokkende sig, du kan sæt. Du har sagt noget, sige Islu, at slukker nødvendig nødvendig du kan sæt. Bare så til sæt, I ligesom er en sæt, bliver af til at nok kisse på. Da man bliver jo, så kommer jo sæt sig, Da man tænker nu, så kunne jeg nok til at binge op, binge op til at nok putte. At jeg hoppe betyder som ikke, at jeg synes, at man har et grønne årsag. Da man ser, når man slår ned sig sin ikke så passe, grønne årsag. Så, nu er det blevet tid til, at vi skal have udnævnt en vinder. Da-da-da-dam. Hvem er vores super seje finalister, der skal have titlen som vinder af Basi Savut 2023, og dermed også præmien på 25.000 kroner, som er sponsoreret af Brusini. Vi sænger nok. Minik Rosing, du vil nu på vegne af dommerpanelet afsløre, hvem I har udvalgt som vinder. Du vinder den her mikrofon til at... Nå! Ja. Ja. Ja, men det vil først og fremmest sige, at det har været en kolossal fornøjelse, og det er en stor, stor glæde at se, hvor fantastiske PhD-studerende vi har. Og det er også for mig en meget stor personlig glæde, at jeg ikke skal konkurrere med nogen af dem. Men vi vil starte med at sige, at I har faktisk alle sammen vundet ved, at I er kommet i finalen, og I står her. I har alle sammen vundet ved, at I kunne holde en helt kaduaksalig, åndeløs spænding, men I fortalte om jeres forskning. Så derfor så kan man sige, at nu er det på de aller sidste marginaler, at vi skal finde en vinder. Og der er også noget andet, som er vigtigt. Det, vi skal bedømme i dag, det er jo jeres evne til at tryllebinde salen, til at formidle og til at entertaine, kan man sige, i et eller andet omfang. Men under det, der ligger jo noget solid forskning. Al god formidling, det bygger på solid forskning. Og I har alle sammen lavet rigtig, rigtig fantastisk forskning, så det skal vi ikke glemme. Men vi skal jo finde en vinder. Og der har vi en vinder, som fra det øjeblik, at vedkommende kom ind på scenen, var i stand til at tryllebinde salen og holde folk fast. Det var total kontrol over både scenen og salen. Og der var virkemidler, som var med til at få beskeden til at glide ind hos alle sammen. Der var evnen til at gøre en, hvad skal man sige, relateret til en personlig livshistorie, til en oplevelse og til netop det her med, uden måske at følelsesgøre det, så er det jo refereret tilbage til, hvad det betød for vinderen selv. Så nu kan vi snart ikke trække den meget længere. Hvem kan det være? Det er meget vanskeligt. Men hvis nu siger jeg, at det starter med Nick og ender med Duolo, så kan I måske se, hvem det er. Nu må vi sige, at jeg siger Tusind tak, og hvor er jeg glad. Stort tillykke. Jeg håber, at I alle sammen, der er til stede, og I, der er hjemme og ser fjernsyn, forhåbentlig har I alle sammen følt jer rigtig underholdt. Tusind tak, fordi I så med. Tusind tak til vores sponsor
og stort tak til arrangørerne Arktikop og Elisabeth, at du så fik. Stort tak til alle sammen. Og til alle finalisterne, til dommerne, tusind tak til alle sammen, og mange tak i aften. Stort bifald til Nick endnu en gang. Tillykke.